Velkommen til Freakyville Hoppen. Jeg nyder at spille online. Hold kæft, jeg elsker det, mand. Hvor er du der, Benny? Er du gået ind i nu, eller hvad? Nej, jeg står lige... Hvad så? Står du lige udenfor? Jeg står lige foran dig. vi hopper ind. 3, 2, 1... Jeg kan se. Jeg kan se dig. Ej, du døde. Jeg kan se dig, mand. Døde du? Jeg døde. Hvordan kan du dø? I got no idea. Nå, jeg er herinde nu. Okay, jeg er bag dig. Kunne du være noob, altså? Jeg er lige bag dig, da. Pinder. Okay, vi har nogle ædrik på dig, men i enden chest, der har jeg nogle nøgler. Jamen, jeg har en masse gear i min enden chest. Hvordan? Ja, fordi jeg er kommet til at lave, du ved, 30 forskellige... Nå, okay, der... Der bruger en redstone til. Jamen, det står faktisk herovre på skilt her. Jeg kan bare ikke huske, hvad det var. Der står herovre, står der her. Redstone bruges til buffs, som du kan købe via din netherstar. Ah, okay. Så du har den nederstar, og så kan du skrive buff shop. Jeg må nu komme ind i min kiste. Der står noget health buff, resistance buff. Ah, så kan man have sådan en ting på, så der gear buffs. Det er meget nice. Jeg tror lige, I skal have noget redstone her, så I kan... Okay, jeg tager sgu også lige noget... Altså, jeg ville ønske, at jeg kunne komme i nærheden af min redstone kiste. Men der er sådan 10 millioner... Enter chest mere, du. Jamen, der er... Jamen, du ved, der er 10... Prøv at kigge, altså. Jeg siger, du... Gå nu væk! Enter chest, det er ikke, altså. Jeg gider ikke! Hallo! Jeg elsker at spille online, Benny. Det må jeg nok sige. Hvor er du henne? Nu kan nu er det bare endnu sværere at genkende, fordi nu er der bare 10 mennesker over de arme og så ben og lige spørger. Ja, nu. Nå, no, okay, jeg prøver lige... Her, buff. Buff shop. Jeg har noget her. Jeg har valgt speed. 6 ekstra liv. Den prøver vi at tage. Regenerer et hjert. Jeg tager bare 6 ekstra liv. Giver 160% noget, ekstra skade. 20% mindre skade. Den tager vi lige 2 af. Giver okay. Ekstra meget skade. Nu løber jeg sat med hurtigt, og jeg giver ekstra meget skade. Jeg kører bare for alt mit redstone. Jeg slår ud. For jump boost level 2. Når jeg trykker på. Så har jeg ekstra speed liv. Boost. Hvor langt har du langsomt til det? Mindre skade i 62. Det har man bare for evigt. Jeg har det bare for evigt på mig nu. Jeg har sådan noget ekstra speed boost og jump boost. Kan du se mig? Woo! Prøv at se. Woo! Hvordan? Boing! Boing! Jeg hopper bare rundt på det med til at bare hoppe rundt. Woo! Kan du se mig? Nej, jeg kan ikke se det. Jeg står på toppen med sådan en cobblestone. Jeg ved ikke. Speed jump boost. Hvor ser jeg? Jeg tror jeg købte det nu. Boing. Åh. Men nu har jeg 6 ekstra hjerter og sådan noget der. Jamen jeg har også alle. Jeg købte bare for alle med redstone buffs, så jeg bare totalt de der emerald keys man har der, det er jo noget man kan købe, hvis det er. Okay, nice. Ja, det er noget man køber for når man vinder og sådan noget. Skal vi gå ned og give dem nogle tasks så, Benny? Men lad os prøve. Vi skal bare ned, der er sådan en nedgang her. Jeg er ved nedgangen nu, hvor vi, du kommer vi, der. Vi slår sammen, ikke? Jo, selvfølgelig. Jeg er lige bag dig, du, gamle. Ja, det er. Prøv at se, hvor højt jeg kan hoppe. Bare... Det er bare jumpskade hver gang, man hopper bare. Ja, og... ja, kom vi lidt den anden vej, så jeg tror, vi er bare sådan lidt mig der. Der er ikke nogen, der efter mig. Okay, jeg hopper bare ud nu. Og så skal du bare op, Benny. Derovre, op derovre. Der. Ja, og så der, og så fortsæt der. Yep, sådan der, og så op der. Get to the three! Skynd dig, de kommer! De kommer, Benny! Don't leave me, mister! Der kommer! Ah! Der er en sur, der er en sur med sut! Dø! Fucking noob! You cannot stand my open ass! Oh nej, nu kommer der flere! Benny, løb! Jeg er ude, mand! Jeg kommer! Jeg er efterfulgt af nørder, pas på! Okay, de kommer op, når du er klar, vi flækker dem! Vi klipper, når du er klar, du er klar! Kom så, vi tager dem! Kom så, kom her, mand, din spøjs, jeg kan. Kom her, dude! Shoot pack, man! Shoot pack! Åh, han skal have den. Damn! Jeg brænder! Der er ild i mit hår! Der er ild i mig! Nu kommer ham der. Kom her, hva'? Kom her, der, hva'? Din lille suta. Okay, vi prøver at løbe væk, Benny. Det er det for mig. Løb væk. Løb dem, det er noget. Bare op. Man kan finde jer bare op. Bare stik af. De kommer nu. De prøver at gå bagefter. Puff! Take it, man. 1000% skade, man. Fuck dig, man. Fuck, man. Det går næst. Benny? Jeg tager meget skade, mand. De er jo fuldstændig hardcore, de her. Fuck, mand. Jeg tror, jeg dør. Jeg tror. Don't die me, mister. Ah. Don't die me. Ah, jeg blev raped af små bøsser, mand. Nej! Jeg dør, nej. Fuck jer. Hjælp mig dog. Så hjælp mig dog. Lad nu være. Fuck, I er nogle blodtørstige små bøsser, mand! Hvad skal der ske, mand? Skrid! Ej, de er bare lyttet, de bare blod alle sammen, mand! Fuck dem, mand! Det er sådan noget undertrykket barndomshelvede, altså. Okay, jeg er død. Rimelig hardcore.
Og man mister sine buffs, når man dør. Det er til at sige. Jamen, jeg kan ikke gøre noget, altså de er så bøssede, mand. De er så bøssede, og der er så mange af dem. Fuck jer, yeah. Fuck jer, yeah. Sut jeres egen pik, sut jeres egen pik. Rolig. Øj, mand. Fuck jer, yeah. Døde du, eller? Okay, jeg skal... Altså... Altså, jeg vil lige sige, at første gang mig og Benny, vi spillede det her, ikke? Jeg formåede faktisk at lave en hær. Homies. Men, jeg ser det godt. Men nu synes jeg bare, at de alle sammen blev nogle små bøsser, altså. Det er bare hate. Ja, der var lidt meget, det hele meget hate i den der, synes jeg. Jeg har brugt alt min redstone. Det er bare, jamen jeg har også... Så jeg var ingen buffs nu. Tough life. Det kan ikke tage, at der er flere keys, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Hvor er du henne lige nu? Jeg står lige ved siden af dig, men der er lige små børn, der lige kan gå nok i min ansigt. Jeg er lige her, bagved dig. Det du er efter. Okay, jeg går bare ned igen. Ja, jeg kommer. Jeg er lige bagved dig. Bare run for the fuck. Jeg har ikke nogen speed buffs eller noget smidt lige nu. Vi er nødt til at lave et eller andet kiting trick, Benny, for at få folk til at skride. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Jeg kiter til den anden side. Du tog den side, tager den anden side. Tag dem fra begge vinkler af, det ved jeg. Tag dem over bagfra. Kom så. Kom så. Hvad ved I, mand? Du er derovre. Drengene. Vi laver et team, okay? Vi laver et team. Er I klar? Er du klar? Jeg skal skrive til dem. Du er ikke klar, Jonas. Jo, kom. Og så, afsted! Team, vi har et team, din blodtørstige lort, mand! Ej, mand, det er kraftigt med som pirater, det her jo. Vi havde et team. Det team, det forsvandt bare i det øjeblik, vi gik udenfor. Du, lav, ja, peace. Slap nu af, mand, din lille s... Du skal skrive det i chatten, mand, skriv det i chatten. Jeg bliver pikket i røven. Team, vi har et team. Vi har et team. Drengene. Vi har et team. Sådan der. Sige det, sådan. Hold kæft, det er godt. Du er så chum. Kæft, de søde mand. Sådan der. Nu har vi et team her. Så skal jeg bare lige lidt væk. Og så har vi du team. Et team, eller hvad? Vi har et team. Ja, jeg har alle mine homies her. Prøv at se det her, mand. Sådan der, drengene, mand. Ja! Og nu går vi kraftigt ud. Og så klipper vi dem hårdt i deres røvhuller, okay? Er I klar, eller hvad? Klipper vi dem. Vi må hardcore, så dø du, mand. Det skal du ikke. Det skal være mod teamet. Du skal ikke, mand. Dø, mand. Men jeg går med det team der. Så altså. Døde han, mand. Jeg går udenfor, boop, boop. Hvad? Du er udenfor, hvad? God, det team. Hvad vil du sige? Vi gør det team. Du udenfor? Ja, udenfor, ja. Vi er oppe. Åh! Hvem var det? Jeg prøver lige så snart jeg kommer ud, så bliver jeg bare fuldstændig hakket stykker. Jeg fik jo... Ej, jeg bliver fuldstændig myret lige så snart jeg kommer ud. Hvad fuck laver han? Han skulle ikke skimme med teamet med. Det gør han mad af mig. Kan ikke se, at mad af mig? They're killing me. Killing is softly. Jeg flygter ud, jeg kommer ud. Fem dø, din lille psyko, mand. Lille farveabekat, mand. Dø. Jeg kommer ud. Tror du er god til bue, eller hvad? Tror du er god til bue? Jeg har øvet på tanser i 1000 år, mand. Jeg kommer ud nu. Dræb ham der med det farvede fjæs! Dræb ham! Dræb abekatten, mand. Det er der, eller hvad? Dræb ham der, mand. Han er så dum. Ham der, mand. Ham der, ikke? Ja, mand. Au, Benny. Jeg blev skudt efter. Det er ikke mig. Det er ikke mig, jeg står lige så her. Så hold dog fred for satan. Gem dig, dreng. Det kommer lige, mand. Vi har en plan her, okay. Jeg står hjemme, og så knipper vi. Det kan en mad, altså. Fuck, det er sådan en spækkende pile, jo. Drengene. Dejne, vi har en plan, okay? Det er det Brian ikke gjorde, da han lavede den her video. Vi står bare og gemmer os derovre med vores homie. Vores lille homie. Lille Martin. I ser, der er nogen herude, ser jeg. Ej, jeg er blevet opdaget. Ej, pas på, Benny, du må ikke blive opdaget, vi bliver slået ihjel. Jeg har en bue nu. Don't shoot me. Hahahaha.
Der stod bare en flok herude, bare ja. Det er det, sådan her gør man ikke. Sådan her man laver PvP, altså. Det var bare... Altså, det er bare nej. Okay, så vi står her. Hvad gør vi nu? Åh ja, okay, jeg har fået level 1 Legend Gex Gaming. Slap af. Altså på tekst, eller hvad? Ja. Når jeg snakker, så står der Legend åbenbart. Jeg tror kun, jeg er Titan eller sådan noget. Okay, Benny, er du klar? Ham der, han skal dø. Shoot pack! Kom her, din lille skank, mand! Jeg slår kraftigt med ned, mand. Kom da med, det er dræb dem, Benny! Shoot deres svær til grunde, mand! Kom her, mand! Det er vikinger, du kæmper mod, der går klar, ikke? Det bedste fucking... Åh, oh, undskyld. Undskyld, undskyld. Peace, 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 peace! Slap nu af, slap nu af, slap nu af! Ah, jeg lige, mand. Og så mange, der efter os her. Det var også homies, jo. Vores homeboys. Jeg ved ikke, de er gang med at dræbe hinanden. Jeg ved ikke lige, hvad fanden planen er. Der er en, der brænder derovre. Gaspen Army. Ja. Sådan der. It's a very nice team. Hvor er du egentlig nu? Jeg står op ved siden af dig. Nå, så er jeg. Har du ikke mister? Ah, blev du skudt der? Hvad er det skyder? Blusherøde! Ah, så du er bare attack mode. Lige til dig. Jeg kan ikke finde ud af, hvem der er på vores hold, og hvem der bare dræber hinanden. Nej, det kan jeg ikke. Altså, der er bare nogle skyder efter mig. Jeg kan ikke finde ud af, hvem der er, der skyder. Nu tager jeg lige et guldæble. Står bare bag ham her, der er en der... Makro MXM, ham står bare bag, hvis der kan lige være med skjold der. Jeg kan ikke finde ud af, hvem der fjender. Der! Du. Det er brugt, hvor er det fedt, at der bare så mange, der står og pvp og ikke slår hinanden, hva'? Okay, der er nogen fordel ved at lave nogle Minecraft-videoer, jeg siger, altså, men, altså jeg synes ikke, Brian har lige så meget held. Kom, julemanden! Skyd ham! Skyd julemanden! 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 Oh, tusk. Need to murder the Christmas man! Oh shit, man, jeg blev slået. Murder him! Murder! Murder it! Murder! Døde julemanden! Det tror jeg. Vi dræbte julen, Benny. Kan du se mig, eller hvad? Ja. Skal vi have fight med Moss? Skal vi have fight med Moss? Ja. Okay, så kom her. Gexpen, F-I-G-H-T. Hvor er du henne, Benny? Der er en, der skyder efter mig. Okay, kom her. Hvor er du henne? Jeg er lige her. Okay. Okay, er vi klar? Okay, nu skal vi have en fight her, ikke? Så de skal bare stå rundt omkring os. Okay? Så er der duel. Au! Er du klar? Ja. Er du klar? Ja. Ej, der er en skyder sådan. Det går ikke. Kom med. Er du klar? 3, 2, 1. Nu! Åh! Oh! Shupak! Shupak, man! Mad! Ej! Ja! Nej! Og så på egen optagelse. Det er man jo. Det er faktisk ikke så slemt at spille online, når man sådan lige man skal lige vente til det. Kæft, det var sjovt, mand. Oh. Du står alle bare med mig. Ej, jeg har slet ikke nogen keys eller noget som helst. Jeg er bare empty. Empty out. Spawn dit kit. Okay. Lol, man kan sige spawn ens kit, og så får man sådan en standard kit med buepil og... Who wants to find me? Det var sådan en politimand. Ja. For satan, det var sjovt, mand. Ved du hvad? Jeg kan kun sige, check den her server ud. Det er en nice server. Og det er den ene af de eneste sådan stabile Minecraft-server. De alle andre, de lukker og sådan noget shit. Jeg tror bare, at det er den største Minecraft-server lige, altså danske Minecraft-server lige pt. Det tror jeg også, og så også den mest velfungerende.
Så det er super nice. Der er IP allerøverst i beskrivelsen. Gå ind og tjek den ud. Mig og Benny spiller han sjældent, men en gang imellem sker det. Så I må have det pissegodt. Og Benny, hvor er du der? Vi ses!